Sådan bruger du MitID, når du bruger din tablet, men har MitID-appen på din telefon. Scan QR-kode. Gå ind på f.eks. eksempel mitid.dk, hvis du vil logge på med MitID her. Tryk på log på i topmenuen for at logge på med MitID. Vent, mens der oprettes forbindelse til MitID. Indtast dit bruger-ID på siden på mitid.dk. og tryk på fortsæt. Tryk på knappen åbn app på anden enhed på din tablet. Tag din telefon og åbn MidiD appen Indtast din PIN-kode. Hvis du har valgt at bruge fingeraftryk eller ansigtsgenkendelse, kan du også bruge det. Du kan nu læse en vejledning i appen, som fortæller hvordan du godkender. Tryk herefter på næste. Du får nu vist en QR-kode på din tablet. Scan QR-koden ved at holde MidiD-appen op foran tabletten med telefonens skærm ind mod dig selv, så MidiD-appen bruger din telefonskamera til at scanne QR-koden. Når QR-koden er scannet, bliver du automatisk ført videre til godkendelsesskærmen i appen. Her skal du altid huske at læse, hvad det er, du er i gang med at godkende i MidiD-appen, før du swiper. Hvis teksten ikke svarer til det, du ønsker at gøre, eller hvis du ikke selv har i gang sat det, skal du trykke på afvis. Du kan nu logge på ved at swipe til højre på knappen Godkend på din telefon. Se i appen, at du har godkendt med MitID. Du er nu logget på med MitID. Find mere information på midid.dk. Godkend med app.